Kære BLS'er, tusind tak for de 5.000 kroner. De falder på et meget tørt sted. Jeg vil bare sige, at det er dejligt, at der er nogen, der sætter handling bag deres ord. Det lover godt for fremtiden i de pædagogiske organisationer, at der er folk som jer. Så tusind tak. Kampen fortsætter for bedre vilkår. Leve længe den røde fane. Drik masser af fad. Vi ses i hvert fald til jeres årsmøde. Hej. Tak.